Velkommen til, og tak fordi du kiggede forbi. Selvfølgelig. Hvad for et filmår har du oplevet i 2015? Jeg synes, det har været et rigtig, rigtig godt filmår. Der har været rigtig mange krigsfilm. Ja, det har der. Det har der, og der har været nogle fede krigsfilm og nogle varierede krigsfilm. Og der har været nogle skønne film. Jeg synes, det har været et rigtig, rigtig godt film. Har du fået set krigsfilmene? Ja, det har jeg. Min far er jo general, så jeg har ligesom flasket op med krigsfilm. Jeg er en krigsfilmspige, om man så må sige. Så jeg har set dem alle sammen, og jeg synes, de er skide gode. Hver en, det må jeg sige. Ja, de har jo hver sin særenhed, ikke? Altså, det er krigsfilm, men der er jo ikke nogen, udover Pilo Asbæk går igen i to af dem, ikke? Og så er der jo ikke den store ensartethed i det talte helt, kan man sige, ikke? Nej, og man kan jo også sige, altså helt generelt, er en krigsfilm jo altid en antikrigsfilm. Det er sådan set det, der binder dem sammen, kan man argumentere. Det er en god pointe. Ja. Absolut, ja. Hvad har du ellers set? Altså, der er jo også andre film, der er kommet ud. Altså, du tænker på internationale film? Det behøver det ikke at være. Du vælger selv. Jamen altså, jeg var for eksempel, må jeg jo indrømme, at har set Quentin Tarantinos The Hateful Eight. Og jeg må sige, at have den der biografoplevelse, at sidde 3 timer med pause, det er analoge 70 mm, men det er analoge, altså 70 mm skal man jo vide, at det er fordi negativet er 70 mm. Jeg ved ikke, om det er i diagonalen eller hvad det er. Men altså, hold kæft, hvor er det fedt. Og hele den der kontrast, kæmpe stor biografoplevelse, så der er nogle store biografoplevelser. Star Wars, den der med Leonardo DiCaprio. Og har du set den også? Den har jeg også set. Jeg går meget i biffen. Jeg elsker den. Ja, det kan jeg høre. Jeg synes, der har været nogle film med nogle store, som har givet nogle store oplevelser. Og så må jeg sige, at jeg synes, at en film som Lang Historie Kort er en meget dansk film i dens problematik og den sådan lidt shortcut-agtige måde. Jeg synes, det er en suveræn film. Og jeg håber sådan, at Mille Lehfeldt hun vinder, for jeg synes, hun laver en suveræn præstation. Det er en sjælden film. Altså noget af det sværeste, ved vi jo, det er jo at fortælle en historie med mange hovedroller. Ja, lige præcis. Og i den her, jeg mener, man sidder jo bare og venter på den næste. Hold nu kæft, det er vidunderligt. Ja. Og det, jeg synes, det er en intelligent film på den måde, at du digter, hvad der skete mellem jul og Sankt Hans. Ja. Altså, det er en meget, meget skøn film, synes jeg. Og så kan man sige, at problematikken er jo meget dansk, men write what you know, som man siger om at skrive, det er vores DNA, det er meget de tætte relationer i historien. Men det gør heller ikke noget. Altså, jeg kan godt lide, at man ligesom tager vores samtid og den tidsånd alvorligt, som filmen portrætterer. Og det er en vidunderlig film, og den er meget smadret film. Og vi kender godt de mennesker, ikke? Det er os selv jo på en eller anden skør måde. Det synes jeg meget fedt. Det er et spejl, vi ser. Det er skrækkeligt faktisk noget af tiden. Ja, men det er også okay. Det er skønt. Hvad for en favorit har du i aften? Jamen, som sagt, så håber jeg på Mille Lehfeldt. Lang Historie Kort, så håber jeg selvfølgelig på Mille Dinesen for TV, Rita, som vi har lavet 3 sæsoner af, og jeg har arbejdet sammen med Mille, og hun er ikke alene en vidunderlig skuespiller, men også et vidunderligt menneske. Og det hænger faktisk muligt sammen. Det er nok det. Det tror jeg, du har ret i. Ikke også? Så det er virkelig mine favoritter, det må jeg sige. Tak, men held og lykke, og have en god aften. Ikke? Ja, tak. Hej.